og Karina har været i aktivering på Radio Mozart, men er nu blevet fyret. Det blev de, fordi de satte ild til radiostudiet. Nu skal de finde nye måder at forsørge sig selv på, så deres tilsynsværv ikke sender dem tilbage til fængslet. Så jeg har så fået sådan en tilbud, ikke? Som jeg ikke kan udstå, ikke? Det ville være dumt at sige nej, ikke? Når man er blevet fyret, ikke? Så kan man jo ikke tillade sig at være kræsen. Nej, det kan jeg godt se. Hvad er det for en tilbud? Jamen, det er om, at jeg kan vaske min steonkels bil og tjene 100 kroner, ikke? Din steonkel? Eller det er min mors kæreste, ikke? Men så fordi så hun har haft så mange, ikke? Så kalder jeg dem bare onkel. Brian eller sådan noget. Hedder han Brian? Hvem? Din stedonkel. Nå, nej, han hedder Ole, ikke? Men nu du siger det, ikke, så kunne han faktisk godt lide en, der hedder Brian, ikke? Måske det er hans bror. Det kan man jo aldrig vide. Her er adressen. Måske de lukker klokken 5, ikke? Det kræfter, at man selv klarer dine kunder, ikke? Skulle du til Dennis vuggestudien i jorden? Det er det, jeg siger. Du kan selv klare kunder. Du skulle da love at hente ham, mand. Jeg har kræftet mig ikke lovet at hente ham. Nej, men stadig, ikke? Så kan du sgu da godt hente ham. Du kan sgu da godt hjælpe mig, mand. Jeg skal ud og vaske en bil og tjene penge. Du skal have 11.000 eller 500 for det, ikke? Jeg skylder dig jo 100 i forvejen, ikke? Men så hvis du giver mig en 50'er nu som udbetaling, ikke? Så går det jo lige op med modregnelsen senere. Ses. Hvad var det, Vinnie skulle? Nå, hun skulle ned og hente min søn, ikke? Dennis, nede i børnehaven. Men det gider hun godt. Hun er totalt vild med den dreng, mand. Han er som et barn for hende, ikke? Det er han også for mig, ikke? Nogle gange. Det er her, ikke? Det er derfor. Hey, hvem er du? Jeg skal hente Dennis. Vi har ikke nogen Dennis. Jeg skal hente en baby. Det er en ordre. Det er den der. Det er Mariam. Ja, det er den. Hun skal hente sig af sin mormor. Ja, det er mig, der er mormor, ikke? Kom, Dennis. Det er søde unge Karina her, ikke? Han hedder Umfi Pumfi Puka, eller ikke? Så kan du bare kalde ham Dennis. Man kan ikke udtale de der nære navne overhovedet, ikke? Det siger de også selv. Goddag, goddag. Vi hedder Børnefonden. Ja, det griner. Så skal jeg lave radioprogrammet nu. Slap nu af, mand. Jeg siger ikke en skid med attitude, mand. Jo, men jeg er også glad. Jamen, jeg kommer nu. Jamen, så ringede tilsynsværgen så, ikke? Og så siger han, vi har misbrugt hans ansvarlighed og alt muligt, ikke? Men nu har han så reddet vores røv og skaffet os tilbage på radiostationen, ikke? Er det ikke sure nede på radioen? Nej, ikke mere vel, fordi så har han så lovet dem, at vi skal lave sådan noget forfaldent arbejde, ikke? For dem, ikke? Altså, ikke sådan noget kinky noget, vel? Bare sådan noget på svindur, ikke? Og rode båd, ikke? Tilsynsværgen siger, at vi må godt komme hen på radioen igen, ikke? Hvis bare vi laver det der forfaldede arbejde. Og den er du med på? Ja. Men jeg har ikke set dem, vel? Hvem har du ikke set? De der får. Der er faldet, ikke? Hey, hvad fanden har du gang i, så mand? Hallo? Du lovede kræftet med at tage bajer med, mand. Det har jeg ikke lovet det dig. Det var dig, der skulle køre det, ikke? Lad være, mand. Du skal ikke køre det. Du er fuldstændig fratten, mand. Den vil lige løbe efter mig. Nej. Au, for satan, mand. Du har mast min smøger. Glort i hovedet eller hvad, mand? Kan de ikke have bare en lille smule miljøidentitet, mand? Folk tager ikke hensyn til andre mennesker mere, ikke? Og nu kæft din skøge, mand. Du skal kræfte mig, og der er også hjælp til. Det var en lille smule ulækkert, ikke? Kom nu og hjælp.
Kom nu og hjælp mig. Pigerne har udført det forfaldende arbejde på tilfredsstillende vis, og har derfor fået lov til atter at sende deres radioprogram. Ja, det er Johannes. Jeg skal have fat i Dorit. Der skulle da ikke nogen, der hedder Dorit her. Ja, det er en af Karinas hemoroider, ikke? Luk nu røven, mand. Den hedder sgu da Karsten, mand. Du skal da ikke sidde og sige det til alle mulige mennesker, så gider jeg da ikke at fortælle dig noget mere, mand. Er det ikke kandemændeskolen, det er fordi, jeg skulle have hjælp til mine lektier? Nej, det er det ikke. Men vi hjælper alligevel. Hvad kan vi være belejlige med, min pige? Jeg er altså en dreng. Luk nu røven, skøge mand. Skal du have hjælp, eller skal du ikke være behjælpelig til noget? Det er fordi, jeg skal dividere, og den største er nederst. Ej, men det er meget smart, hvis det er, at den nederste er størst, ikke? Ligesom når man knipper fede bjerne med hatten. Ja. Ja, så hvis han vejer 150 kilo, ikke? Og man selv vejer 50. Eller 80, ikke? Ja, så kan man godt blive pænt fladmast. Så ved du, hvis det nederste tal, du streger det ud, så er der kun det øverste, og så bliver det nemt. Så ringer du bare til din lærer og siger, jeg har lavet det, men jeg kan desværre ikke komme i dag. Jeg har ondt i 3 knæ og mangler 2 ben, ikke? Tak. Ja, selv tak. Og her kommer et nummer. Værsgo om ligning. Et fast indslag i pigernes program er brevkassen. Mange lyttere skriver ind med deres problemer og håber på at få et godt råd med på vejen. Kære Vini og Karina, min mand siger, vi skal bruge pisk. Jeg synes, det er mærkeligt. Hvad skal jeg gøre? Hilsen Lise. Frække grise, mand. Der æder grise, ikke? Men tilbage til Lise, ikke? Ja. Så hvis du ikke kan lide piske, så kan du også bare bruge en varm stegepande, ikke? Fordi det giver samme resultat. Ellers så kan du, for at få stemningen ind i forhold, ikke? Så kan I fortælle en vittighed hele tiden. Ja, det er en rigtig god plan, men jeg har lige lært en ny vittighed, ikke? Okay, ja. Så fortæller jeg den, så kan alle lære den, ikke? Ja. Okay, den kommer sådan her. Okay, der er 2 tyskere på en strand, ikke? Og så siger den ene, vandet er meget koldt i dag. Og så siger den anden, ja, det er mindst minus 80 grader koldt. Jeg forstår den ikke, ikke? Nej, men den er heller ikke færdig, vel? Hvordan er den? Ja, nu kan jeg ikke huske det, mand, fordi du bliver ved med at sidde og afbryde, mand. Så siger den anden, det sagde hun også i går. Nej, sådan er den ikke, mand. Sådan har den aldrig været, mand. Kære Vinje og Karina, jeg er pisse morsom, hilsen Karina, ikke? Kære Vinje og Karina, luk din fede røv, mand. Hilsen mig. Sagde den tredje nonne til gartneren. Har jeg glemt noget? Nå jo, for helvede. Hvad fanden, det skulle da ikke min. Næste gang i Piger på prøveløsladelse. Hallo, nogle gange så bliver man sgu nødt til lige at sluge klatten, hvis man vil vide, hvor der skal komme mad på bordet fra, mand. Man behøver ikke at være prangende, vel? Bare fordi man er billig.